Velkommen til nyhederne. Bladene falder af træerne. Vores kilder har fortalt os, at bladene i landets skove er ved at falde af træerne. Dette er muligvis på grund af, at træerne har indgået en strejke. Vi har sendt vores reporter, Gitte Fuglsang, ud i felten for at undersøge sagen. Jeg står her i Nakskov ved de demonstrerende egetræer, og kan rundt omkring på jorden se de faldende blade. Ved siden af mig står et egetræ. Egetræ. Hvorfor demonstrerer I? Vi har valgt at smide vores blade i protest over, at menneskene er gået for vidt med hensyn til deres forurening af miljøet. Det kan simpelthen ikke fortsætte, og vi har valgt at sætte tommelskruerne på. Desuden vil vi forbyde tændstikkerne, da det er inhuman. Al magt til floraen! Okay, tak. Tilbage til studiet. Og tak til vores reporter, Gitte Fuglsang. Vi har tidligere interviewet biologen Inger Bro Mogensen for at høre en eksperts og oppositionens mening. Inger Bro Mogensen, hvad ved de om de biologiske processer, der omhandler tabet af blade i træer? Det er nogle helt normale processer, som sker hver eneste år i løvfadestiden. Det træerne gør, det er at forberede sig til at gå til dvale i vinteren. Så det der, det er fuldstændig normalt? Helt normalt. Træerne gør det hver eneste år. Så du vil mene, at træerne bløffer? Det gør de. Tak til biolog Inger Bro Mogensen. Velbekomme. Og tak til biolog Inger Bro Mogensen. Vi viser nu hurtigt en reklame for vores sponsor. Er du træt af at være single? Køb en russisk brud. Winter, vodka, radiation. Vi garanterer sikker forsendelse, visum og engelskkundskaber. Ring nu og få et par gratis faders med i købet. I de øvrige nyheder. Astronomer var til morgen forarvet, da de fandt ud af, at solen var forsvundet. Uden at advare nogen. Optikere landet over er ved at gå konkurs, da solbrillesalget falder brat. Og nu til vejrudsigten. Ja, som I kan se, så findes vejret ikke længere. Og om få dage, så vil intet eksistere længere. Dette inkluderer mit arbejde. Pis! Det var alt. Tak fordi I så med, og have en god dag. It's peanut butter jelly time! Peanut butter jelly time! Peanut butter jelly time! Jeg står her i Nakskov ved de demonstrerende egetræer. Nu. Inger Bro Mogensen, hvad ved de om de biologiske processer, der omhandler tabet af blade i træer? Når bladene... Når træerne... Vi tager dem! Det er fandme et tænd, når vi lige kommer til... Kom nu. Du skal ikke starte nu. Bare kør, der kan vi klippe af det her. Ja, som I kan se, så findes vejret ikke længere. Og om få dage, så vil intet eksistere længere. Det inkluderer... For helvede! Det var alt for i dag. Nej. Tak for i dag. Og nu, til... Vadost!